That's right, that's short. Du må ikke bide i den. Nej, ikke bide i den. Jeg er ikke bide i den. Nej, du må ikke bide i den. Altså, skal vi lige stoppe den? Ja, nu kan du kigge på den. Ja, hvad er det for noget? Ja, hvad er det for noget? Ja. Skal vi starte den igen? Ja, start den igen. Er du klar? Vi starter den igen. Så. Start den igen. Ja, klar. Der er ikke bide i den. Ja, det er ikke bide i den, fysika. Ikke bide i den. Den må gerne være her. Ja, ja. Der er ikke bide i den. Du er godt nok modig. Der er ikke bide i den.